Hej og velkommen til andet afsnit af Mads Tarns Spiller Med, min YouTube-serie, som er serien, hvor at, vi gør noget af det, der er allermest populært på YouTube, nemlig spiller spil, men samtidig gør noget af det, jeg er aller dårligst til. Og i dag, der spiller vi med Jakob Tornhøj, den er altid sjov og hårdt arbejdende. Jeg arbejder hårdt lige nu. Ja. På at smile. Ja. Han er med os i dag, og i dag skal vi endnu en gang spille et spil fra Cool Shop, som sponsor, eller sponsorerer det her YouTube-show. Jeg ved ikke engang, hvad det er. Det er en shop med cool spil. Fuck, hvor fedt, man. Yeah. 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 Jeg må prøve at tilegne dig mine følgers sprog, eller hvad? Yeah. Yeah. Word. Nej, det ved jeg ikke, siger man det mere. Word. Jeg har ikke lige hørt det for min. Okay. Så siger man ikke det. Det er sidste gang, det er Word. Okay. Super. Microsoft Word. Jeg sponsorerede ikke Word. Ja. Word. Det var det, det var det, ja, det, det. Med. Okay. Perfekt. Så har vi det på plads. Og vi skal spille... vil du tage i spillet nu? Ja. Vi kan vise det. Det vil jeg gerne. Spil. Det spil der. Farming Simulator. Farming Simulator 19. Og vi ved ikke, hvad det er. Jeg har aldrig hørt om det. Du har hørt lidt om det. Jeg har hørt om, om nogle af de foregående versioner. Jeg arbejdede engang i en butik, der hed Stereo Studio, hvor man kunne købe CD'er, ja, som var noget, man havde, da jeg var barn. Og, også spil. Ja. Og der havde de, hvis nok Farming Simulator, så jeg engang kigget på bagsiden af Farming Simulator. Men ikke denne her version. Nej. Den er helt, den er helt, ny. Den er helt ny. Og jeg ved jo, Jacob, du er en af de mest elektroniske mennesker. Altså, du bruger jo næsten ikke elektronik. Jo, det gør jeg. Jeg har denne satan. Ja, lige præcis. Men jeg kan spille flere forskellige spil på. Snake? Snake kan jeg spille. Vil jeg kigge på? Det kan jeg så ikke. Nej. Men... så jeg tænker ikke, at altså, du spiller ikke så meget PlayStation. Det er bare et gæt. Jamen, det er et rigtig kvalificeret gæt, som jeg synes tenderer til... til en fakta. Men jeg har, spillet PlayStation i sin tid. Ja. Min søster, lille søster, havde en PlayStation, som hun spillede noget, der hed GTA Grand Theft Auto. Ja, det har vi hørt om. Det har vi hørt om. Ja. Word. Og, og så spillede hun det. Og så jeg spillede faktisk det rigtig gamle GTA på PC. Det var det første. Fik hun GTA San Andreas og Vice City og på PlayStation. Og det endte, hun var ikke så gammel, så hun ville egentlig hellere have The Sims. Aha. Men så havde hun GTA San Andreas, og så så sad jeg inde på mit værelse, og så gang imellem, så kom min lille søster løbende ind. Men jeg lige skyde mig. Og så, fordi hun legede ham hovedfiguren, ja, at man kunne få en kæreste i det. Så hun legede, han besøgte sin kæreste, og han trænede, og han købte. Så hun lavede GTA om til The Sims? Ja, det gjorde hun. Hun lavede GTA om til The Sims. Men så en gang imellem, så skulle jeg komme grædende ind, og så skulle jeg, fordi hun kom til at starte en bandekrig. Og så skulle jeg redde. Og det er jo det, der sker med alle forhold, jo. Ja, det ved jeg jo. Det er det. Sådan er det jo. I hvert fald i Tostrup. Ja, ja, det er det. Men jeg tænker, at vi springer ud i det. Ja, lad os gøre det. Let's farm. Vi trykker på kryds og starter. Farmings. Det er et flot billede. Ja, det er sådan en fin pauseskærm. Ja. Jeg havde en Amiga 500, 600 havde jeg der på lille. Det var den tids store spillecomputer. Og der fik man også sådan et ventebillede. Det er også det er noget med at stå tidligt op og have sådan en gård. Ja. Har jeg hørt. Jeg ved ikke hvorfor, at man egentlig skal stå tidligt op. Altså, al den erfaring, jeg har med at gå sådan en farm, det er det, vi ser nu. Ja, du lærer lige nu. Ja, det er det, jeg ved om det. Ja. Se, nu høster han, tror jeg. Nå, ja. Så er vi her. Er det start from scratch? Ja, lad os prøve at starte from scratch. Ja. Raven. Og så skal vi vælge vores farm. Det kan ikke være i Felsbrun. Felsbrun. Eller Ravenport. Ravenport, det er mere sådan en amerikansk. Det er i hvert fald amerikansk, det er også amerikansk. Den anden der, tror du, det var mere sådan noget tysk. Felsbrun. Velkommen som Felsbrun. Ja. Østrig, måske. Der ligger sådan en flot kirke. Eller Hitler. Hitlers borg.
skal vi tage Fældsbroen? Og håbe på, at det er Hitlersborg. Og håbe på, at det er, hvad ved jeg, ikke engang, hvad det hedder. Nå, ja, så kan vi vælge. Og så kan man også vælge... Ja. Karakterer. Jeg tænker, han skal lide dig. Der ramte du den. Der skal så være en gård. Skal vi se? Nå, det er fordi, vi er startet fra scratch. Nå, ja. Så vi skal tage en asfalt op og sådan. Altså, vi skal starte med en helt anden simulator nu. Housebuilding. Ja. Jeg kan ikke se på skærmen, men I har 0 penge. Vi har 0 penge, så vi skal faktisk ud. Vi skal ud og røve en bil først. Det kan være, du skal bare hoppe ind i bilen, og så køre med til den der anden by der. Hov. Og det er Katie. Nå, det er en udenfra. Det kan være, hun kan hjælpe os. Ja. Accept. Accept. Er det så Katie, der sidder inde i bilen? Hvis Katie hun kan finde ud af det her, så bygger hun bare en gård inden os. Hallo? Oh. Hun siger noget. Hvad er hun? Oh, det er fordi, at hun har sgu da headset i sin controller. Hun er derovre, mand. Oh, hey, Katie. Hallo? Hallo? Hun kan ikke høre os. Yeah. I will find a mic, Katie. Yo, jump if you don't have a mic. Katie, is it just you and me, my boy? Stop med at kalde mig my boy, Katie. Hun kalder os my boy. My boy. Create a farm. Ja, det er nemt nok at sige, Katie. Ja, yeah, Katie. Create a farm. Vi fortæller os, hvordan. Lad være med at løbe rundt på den måde, Katie. Jeg tror, den har en skæld i controlleren. Ja, okay. Ja. Jeg bliver helt nervøs. Det er værre, når optræder. Ja, det er bare, ja. Katie? Jump. Mærkeligt. Syret spil, jeg nogensinde har spillet. Hvad siger du? Jeg er klar om, at det er et rigtigt menneske, der sidder et eller andet sted i verden og siger de der. Hov! Hun har røvet en asfalt. Hun har samme taktik som mig. Og bare slæbet sig ud. Hello. Katie, så create for fanden en farm til os, Katie. Katie. Are you there? I repeat, are you there? Jump. Hey, jump if you're there. Alright, let's go. Alright, cool. Fedt. Create a farm. Ja, yeah, det er nemt at sige, Katie. Create a farm. Jamen, jeg tror, det er fordi, yes. det er vores... Croucher man, eller hopper, eller hopper man, når man siger, det ved vi ikke, hvad man er. Say yes, if you want to create a farm. Jeg tror, prøv at morse det med hop. Et langt hop på øjet. Green, vi kan ikke... Katie, så forklare os for fuck. Jump if you don't want to create a farm. Jump if you do want to create a farm. Yeah, you're getting confused. Okay, he wants to make a farm. Ground. Og der er to... Der er en, der sidder og bliver sur nu. Der sidder i baggrunden. Katie er to mennesker. We don't have any money. Nej. Nej, we're poor, Katie. Tell me what we... Vi er fattige. Vi lige flytter os til. Vi er blevet smidt af anden. Oh, we don't have any farm equipment. Nej, det har vi heller ikke sikkert. Vi er startet fra scratch, Katie. Forstår du det? Do you want to just invite you to a party? Ja. Yeah. Inviterer du os til fest? Fedt, man. I'm gonna friend request you, okay? Ja. I don't even have that many friends, Grandma. And plus, they don't know who you are. Der var også en farmor. Vi får venskaber nu. Yo, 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 my boys, back in the house. Jeg har aldrig oplevet noget så syret som det her. I'm gonna go invite you to a party, okay? Ja. Ja. Vi skal til fest, Jacob. Fedt. Hold kæft, man. Den her farmdag har taget en uventet drejning. Ja. Jeg skal være landmand. Just jump a couple minutes. Sammen med Katie. Ja. Det her, det er jo sådan en form for
landmand søger kærlighedssimulator, vi råd ind i. Med to mænd. I'm gonna invite you. I'll invite you, okay? Ja. Yeah. Alright. Og nu skulle du. Nå, ja. Nå, vel, det, jeg tror, hun har inviteret os til et... til en fest. Til en fest nu. Party simulator. Aha. Kommer bilen og handler os her om dagen? Ja, nu kommer hun kørende. Der kommer en partybus. Jeg tror sgu, jeg har fundet Creator Farm. Hvad trykkede du, Jacob? Jeg trykkede... Nu har Katie lige inviteret os. En ny farm. Jamen så fuck Katie. Ja. Vi kan ham selv. Hvis I nu joiner Katie der, det kan være, at det er en server, som, hvor I vil kunne lave en farm på så meget. Nå ja, ja, lad os gøre det. Okay. Så skal vi i hvert fald trykke den derved. Okay. Og så? Du har modtaget en invitation. Jeg tror, du skal op i ja, det er også til siden. Jamen, det vil jeg prøve. Grandma, just leave it alone. Please, if you don't want to charge it, if you're gonna yell at it. It's you gotta open that. Prøv at trykke start over på Katie. Nå, nej. Hvordan kommer man derover? For helvede! Up there with that. Whoa, hold on. Katie, vi kan godt lide dig, men vi er... vi er uerfarne. Ja. Rigtig uerfart. Rigtig uerfart. Vi skal ledes. Det er simpelthen fordi vi ikke har... Jeg har ikke altid været shit, som der skal... Hvad er det shit? Er det bare... You do not have all the required DLC. Åh, for helvede, Katie. Det her, det er... Det kan være, vi skal gå tilbage til vores egen far. Nu kan vi endelig finde ud af det. Er det rigtigt? Altså nu... Ja, nu gider vi ikke mere, Katie. Det kan være, vi lige... skulle kigge, og der var nogle spørgsmål. Ja. Ja. Det er Hosfilmhulen. Hosfilmhulen, tror jeg faktisk. Ja. Der spørger en, om du, Jacob, har en musiker/gruppe, som du følger, som du føler er undervurderet, og som fortjener mere omtale. Åh. Det er du en rigtig spørgsmål. Det er et rigtig godt spørgsmål. Meget anderledes end de andre. Det er et sindssygt godt spørgsmål. Mit eget band, The New Now, dit eget band? Ja, ja. Spiller du i band? Ja, det gjorde jeg. Ah. Men jeg håber lidt, at det kan få en revival. Hvis du siger det her. Hvis jeg siger det her. Hvad siger du, det hedder? The New Now hed vi. The New Now. The New Now. Og vi udgav vores debut EP, som også bare hed The New Now. Og i blev udgivet i 25 eksemplarer. Blev de solgt? Nej. Vi prøvede at give dem væk. Det lykkedes heller ikke. Så jeg håber, men nu kommer I til at være sælge. Ja, det håber jeg. Ja. To. To måske. Ja. Og ellers så vil jeg sige Cannibal Ox. Ja, kender jeg. Cannibal Ox, det er en hiphop duo, som lavede et album, der hedder In The Cold Rain. Ja. Produceret LP. Som også er med i... hvad er det, det hedder? Run the Jewels. Run the Jewels. Ja, det har jeg hørt om. Okay, ja. Okay, og bare Run the Jewels også, vil jeg vil sige. Det, hvis man ikke har hørt det, så har man undervurderet Run the Jewels. LP og Kill Mike. Jeg skyder på, at der er mange af mine følgere, der ikke har hørt Run the Jewels. Så gå ind og hør Run the Jewels. Ja. Fandme godt. Så havde jeg forventet, at der stod en, det havde jeg også. En farm her. Nu har jeg lige pludselig en hel masse penge til gengæld. Nå ja. Nå, fedt. Vi har penge. Vi har fucking penge. Altså har vi... Er det fordi nullerne er blevet skåret væk, eller hvad? Jamen, jeg tror, at skærmen den er for... Ja, I har faktisk lige kvart, eller 1.250.000. Nå, for helvede. Jeg ved, om det er nemt at blive pisseri. Jeg kan stadigvæk jumpe og crutche. Ja. Men det... Og vi har penge. Og vi har penge. Hvad skal vi bruge dem til? Jamen, så må det... Nu må det være nu. Det er nu, at der kommer en bus med underbetalte... polakker. Østeuropæere, ja. Kørende ind, som vi kan udnytte. Lad os nu købe, vi skal bare nogle ting. Hvor køber jeg henne? Move. Oj. Fuck, og nu sidder vi sgu inde i... Wow. Og nu begynder det her spil at... Og give lidt. Wow. Sådan en, jeg har aldrig siddet inde i. Det, du sidder heller ikke helt ind i nu, det er virtuelt. Ja, det er virtuelt, men det er en, jeg synes, det er en oplevelse. Det er en start. Jeg tror ikke, det er det her, at jeg kører heroppe.
Jo, kryds du bare. Du behøver ikke følge vejen, tænker jeg. Den holder til meget. Sådan en, ja, det er ret solid. Det er godt køb, vil jeg sige. Solid, hvad hedder sådan en majtasker? Ja. Arh! Ja, det er ærgerligt. Men det er fordi... man... Det er lidt som om det sjoveste i spillet, det er faktisk at køre ned af den her bjergside. Ja, prøv lige at køre ned i vandet nu. Jeg kan faktisk se, hvor... Om man dør, hvor pusten er. Skal vi hente den her senere så? Ja, lad os parkere den der. Der er nok ikke nogen. Der er ikke nogen parkeringsvagter, der kommer ned og giver bøder der. Nej, det tror jeg. Jeg tror, at den er der flot parkeret. Ja, man ved selvfølgelig med... Jeg ved ikke, hvad det er. Man har indført streger. Altså, parkeringsvagter, de er ret dygtige. Nogle af dem har sikkert sådan noget fire udstyr, fordi de firer sig ned. Ja. Og giver en ordentlig bøde. Det er sådan en, det er sådan en sviner, hver gang den saver. Ja, det er altså, lige fortæl os. Her, der burde de have opnået noget, der var ved at gemme. Der er, der er nogle idéer om, hvor den dyre forretning ligger hen. Nej, jeg ved sgu ikke, hvad det er. Jeg siger bare. Der er weed hernede i nummer 26. Ja, okay. Nede hos Kenneth. Okay, skal vi tage ned til Kenneth, ryge en ordentlig hjørne? Jeg synes, det er en god idé. Og så tænke over ting i livet. Ja. Jeg tror, det er der, de fleste farmer, de starter. Er du klar til at give en... en anmeldelse spil. Yeah. Altså vi gør det jo her på programmet, det hedder Mads Tarm spiller med. Mm. Og i stedet for så at give stjerner, så giver vi jo håndtrolle. Håndtrolle. Nå, ja, okay. Synes, det var en genial idé. Jamen det er det også. Altså, jeg... Word. så ja, 1-6 håndtrolle. Ja. Ja. Altså nu vil jeg godt starte med at sammenligne det med det gamle Simfarm. Det kan være, at man lige kan lave et krydsklip til, hvordan det så ud. Det ved jeg ikke. Det kan man sikkert. Der ligger helt garanteret en hvad hedder sådan playthrough inde på YouTube. Hurtigt krydsklip. Sådan her så Simfarm ud. Boom. Det her, det er noget bedre grafik. Og jeg synes, at man kan utrolig mange flere ting. Jeg kan crouch og jump. Det kunne jeg ikke i det gamle. Simfarm, B er allerede en håndtrol der. Ja. Så er... Så skal man også... Man kan starte fra scratch. Ja. Hvor man bare starter ude på gaden. Nærmest uden tøj. Og så kan du starte og så, ikke scratch, som er fuldstændig sammen. Så som hvor du til synes, har starter med 1 million euros. Ja. Der synes jeg, at det kunne være fedt, hvis man ligesom i SimCity kunne starte et scenarie, hvor der allerede er, du er i gang med noget. I SimCity, så kunne du have et eller andet scenarie, hvor du har en fed by, men så kommer der en tornado ind og ødelægger den. På samme måde med farmen. Du har en fed farm, men så kommer der tørke. Periode, på grund af den globale opvarmning. Og så dør fårene. Og så dør fårene, og du kan ikke høste, og du skal søge ekstra støtte fra staten. Måske... Jeg tror, det er det, der har lavet siden Alligan tog dinosaurer lige om bagved. Ja. Ja, det er rigtigt. Den, ja. Men jeg vil sige, der gives håndtrolle for grafik og for muligheder. Ja. Men der mistes også håndtrolle for fuld... At det er simpelthen alt for avanceret, det lort her. Det er mere avanceret end virkeligheden, det lort her. Jamen, det er rigtigt. Altså igen, hvis vi var startet med... Altså for 2 timer siden... Eller tre, altså jeg kan ikke engang huske, hvornår vi startede. For 3 dage siden. Ja. For scratch. Så havde vi haft en velfungerende forfarm. Jamen, vi skulle have bygget. Ja. I Tostrup nu. Ja. Ude i haven. Ja. Og det er jeg sikker på. I stedet så har man lavet en virkelighedens simulator, der er mere kompliceret end virkeligheden. Og det er ikke noget, der gør noget godt for min spiller overhovedet. Det er en buzzkill, Mads, det der. Det er en buzzkill. Så hvad ender vi på? Hvad håndtrøje? Du er både meget vred og meget fascineret. Af grafikken. Jeg har jo ikke lyst til at give en lav karakter, for jeg ved, at hvis der sidder en eller anden,
som ved, hvordan man som virkelig gerne vil have en simulator af en bondegård, men ikke har lyst til at blive stemplet som bondemand ude i det virkelige liv, så er det her den perfekte mulighed for at gå i detaljer, du har det hele og sådan noget. Så det vil jo formentlig være en sexhåndtrolle. Altså det vil være... Sexhåndtrolle? Det vil... Men... for... Jamen, du skal give det for dit... Det er nul, det der, Mads. Det er nul. Det er nul. Nul. Jamen, jeg vil give dig ret. Jeg er rigtig bare nogle ting. Hvad kan vi bruge den her til, Mads? Selv da vi skulle... Der står, hvis du har løst opgørende. Ja, hvis du har løst opgørende. Så eller Katie, der kommer og råb Creator Farm til os. Ja. Og det giver faktisk, det giver to håndtrolle for mig, den interaktive del. Jamen, jeg vil også sige, spillet peakede, da vi mødte Katie. Ja. Det var fedt. Da hun blev forelsket i os. Ja. Men ellers var der ikke... Der var lige et fort, der gik igennem et hegn. Og så skal vi så allersidst vælge det bedste spørgsmål. Ja. Så der er kommet endnu en, der spørger, hvor høj er han. Det er mig også kommet på, som også i sidste uge spurgte Philip, hvad vejer du? så det... Jeg troede, han ville spørge, hvorfra i Frankrig kommer du? Men det var altså ikke noget med efternavnet at gøre. Prøv at høre, Oscar med K. Nu stopper du med de der, hvad hedder sådan noget? Hvad hedder spørgsmål? Jamen jeg har spillet Farming Simulator i 3 timer nu, jeg kan ikke formulere mig mere. Okay. Det kan jeg godt forstå. Okay. Jeg vil sige, jeg synes alle spørgsmålene har været virkelig gode. Nogen bedre end andre. Ja. Præmien, det er jo det der spil. Og den vil du ikke. Og det har man lige ikke lyst til at give. Så den går til... Jeg vil næsten sige Oscar. Oscar McK skal straffes. Med Farming Simulator. Med Farming Simulator 19. Eller hvad? Kan man det? Det kan man sagtens. Kan man jeg det? Vil heller ikke give det til nogen, jeg godt kunne lide. Nej, altså Oscar, du er sød nok, men nu giver vi dig den her hadegave. Tak for det, Jan. Tak for det, Mads. Det har været mega hyggeligt. Og så følg med i næste uge, hvor vi spiller endnu et spil, og der er endnu et spil på spil. Hvor I kan stille jer spørgsmål inde på Instagram. Husk at gå ind og følge mig der, og følg Jakob på du ikke på Instagram. På sms. Ja. Ej, du må have noget et eller andet. Facebookeren. Facebookeren, kalder man det? Facebookeren. Word. Ellers så gå ind og man kan vel se ham. Gå ind og se ham til Comedy Special. Ja, jeg kan se ham Comedy Special. På TV2 Play. Ja, godt. Og ellers tak for denne gang, og tak for Cooltop endnu en gang til at sponsorere spillet. Tak for det, du må komme godt hjem en gang. Det så vil jeg skynde mig at sende det her videre til Oscar McK. Ja. For at stille dumme spørgsmål. Ja. Ja. Super. Ja.